Velkommen til Wine Factory's bubblende julekalender. Ja, julestemning. Yes. Vi kommer her for at bringe jer lidt julestemning ud i stuerne. Og gerne akkompagneret med lidt vino. Det kan vi godt lide. Vi kan godt lide vino. Det er også derfor, vi laver en vinblog. Det er rigtigt. Specielt med lidt moserende vin i den her periode. Jeg synes, det er et dominerende tema. Det må man nok sige. Vi drikker en del moserende vin. Ja. Godt nok. Hvad skal vi smage på? Det er godt. Det, vi skal smage på, det er en af de her store kategorier, kan man sige, for bobler uden for champagne. Det er cava. Cava, som jo selvfølgelig er lavet på champagne-metode, og som vi finder, i hvert fald 90% af det, finder vi i Penedès, eller Penedès, i det nordøstlige Spanien oppe i Catalonien. Umiddelbart et seriøst produkt, men som vi finder i mange forskellige priskategorier og kvalitetskategorier, og det vi skal snakke lidt om i dag, det er nemlig det her, nu har vi smagt på meget kave, og vi smager på meget kave her i løbet af december, så derfor synes jeg, vi skal grave lidt mere ned i, jamen, hvad er de forskellige typer af kave egentlig? Vi har været inde på de her, de forskellige druetyper, Extraglio, Macabeo osv., de lokale druetyper, som man laver meget på, som er så gået over på at lave mere Chardonnay og Pinot Noir baseret, og det er selvfølgelig et interessant aspekt i sig selv. Et andet interessant aspekt, det er læringspotentialet. Og når normalt, når vi snakker kave, og vi bare læser, der står kave på, så er det 9 måneder minimum. Og vi skal måske lige holde lidt i mente, at i champagne er det 15 måneder minimum. Ja. Når vi så kommer op i reserva, som vi har et eksempel på her, yes, så er det 15 måneder. Det vil sige, nu er jeg på champagne niveau, kan man sige minimum i hvert fald. Når vi går op i Grand Reserva, så er der 30 måneder minimum for det første. Udover det er der så også en analyse og en undersøgelse af de forskellige produkter, inden de får lov til at hedde Grand Reserva. Man giver kun Grand Reserva titlen til bry eller tørre, det vil sige bry, ekstra bry, non-dosage osv. Og så endelig så er det kun givet til, jeg mener kun det bliver givet til årgangsvine, men det er også vintage 2008. Super, ja. Og det er så et af de sidste krav, kun til årgangsvine, præcis. Og det er så to eksempler på sådan Grand Reserva og Reserva. Begge to er bry natur, altså intet, ingen dosage. Ja. Og jeg har skænket den første vin op. Begge vine, de bruger de traditionelle druer, som vi var lidt inde på meget kort. Macabeo, Extraglio, Paralia, Paralaya. Ja. Ja. Og så er der også til sat Chardonnay i begge to. Okay. Så det er samme drue blandt stort set. Super. Med lidt Chardonnay. Og procenten? Ja, Fetis. Ja. Fetis. Klassisk traditionel gaveproducent. Okay. Importeres, de laver faktisk også anden kave, de er nogle forskellige ting. Men det er fra Decarto Vine hjemme, som forhandler disse to kaver. De har en bronze, så er de en sølv, så har de så også en guld. Vi smager desværre ikke på sølv i dag, men vi tager deres bronze og deres guld. Ja. Og det er også noget med læringstiden, de opretholder de der læring, 30 måneder her og 12-15 måneder her. Så kun 12, du sagde 15. Jeg sagde men der 15. står, den her kun lavet minimum 12 måneder. Okay. Men de regler, jeg kunne finde de bøger, men det kan være, det følger en bog, der er outdated, der stod 15 måneder. Ja, fordi de er 12, og så mener jeg faktisk, at deres sølv er 15. Eller også er den 18. Ja, det er 12, 18, 30, tror jeg, det hedder. Okay. Ja. Men, lad os smage på det. Ja. Yes, og det er igen selvfølgelig for Catalonien, som er det meste kæve. Behagelig sådan lidt smørblomst. Ja, hvidblomst, smør, floral. Ikke nogen stor duft, men behagelig. Ja. Virker relativt vellavet, sådan harmonisk duft. Det må man sige. Meget, meget afbalanceret. Meget floral i det hele taget. Ja. Meget klassisk kæve på en eller anden måde. Der er en lille smule kridtstøv, der er en lille smule sådan hvid peber, men og lidt hvid fersken, men meget behagelig afstemt, let skylden frugt, vil jeg nærmest beskrive det som. Sige smagen føler duften meget godt. Mm-hmm. Har de her lidt florale ting, der er den der mælkeblomst, der... Og der er sådan en god bund, synes jeg også, at der er sådan lidt... det er nok mineraliteten i, der går ind og giver den der sådan gode, tørre skelet, som frugten så hænger på. Det er klart.
hvis man skal sige det, man gerne vil have mere af, så vil jeg sige noget mere dybde, mere fylde, mere kompleksitet. Du hørte priserne. 85 kroner, ja. 85, okay, ja, ja, fint. Altså, jeg synes, det er et flot, rent produkt, som meget. Jeg savner dybden, ja. Men den leverer de klassiske kava nogle andre steder, utroligt flot. Ja, helt sikkert. Ja, vi vender spændt. Lad os hoppe til storbrugeren, det her Grand Reservaen, der er vi op i 115 kroner, så vidt jeg er orienteret. Okay. Så ikke nogen så ikke så meget dyre. Ja. Altså, det er forholdsvis billigt for 30 måneder og overgangsvin. Ja. Som sagt, årgang 2008. Jeg skænker til dig her. Ja, tak. Og igen samme drueblend, det her traditionelle med et dash Chardonnay. Ja. Der står så her på deres hjemme, så står der minimum 30 måneder. Bag på flasken, så skriver minimum 36 måneder. Ja, okay. Bare det ikke er lavere. Ja, ja. Okay. Så en utrolig lang tid læring på bær, og man kan sige, det skal vi måske også lige nævne, det her med at lære på bæren, altså on the lease, eller syrlig læring, der er mange, kære barn har mange navne. Det er en, hvor vi, efter vi har gennemgået anden gæring, med, hvor man har tilsat en lille smule ekstra sukker og gæret, det vil man kalde tirage på fransk, så ligger vinen i de første par uger, måneder derefter, og får alle sine bobler af helt anden gang sker. Mm. Når den her proces er overstået, så har vi det her restprodukt, der ligger sig nede i bunden af flasken. Og jo længere tid vinen ligger på det, jo mere kompleksitet skulle du kunne tage fra det her bundfald, det her, den her bærmen. Så derfor er det det, vi går tit op i, hvor lang tid den har ligget på den her bær. Ja, præcis. Og jeg synes, at i duften kan man godt fornemme, at man har fået en længere læring, så der er lidt mere dybde i det. Ja, der er lidt mere kælder, sådan en meget, meget lille hint. Jeg har stadig det der florale ting, men jeg synes også, at der er den der kælderdybde, der ligger sådan bagved og gemmer sig. Ja, den har dog desværre ikke fået det her sådan... Jeg havde nok håbet på lidt mere sådan syrlige, gylden frugt, lidt mere tyngde, lidt mere fylde, altså... Ældre vine vil også ofte få en lidt dybere farve. Det synes jeg heller ikke, man ser her. Ikke fordi det betyder noget kvalitetsmæssigt, men fordi det signalerer noget om, at den stadig er i en meget frisk stil. Jeg ved ikke, hvordan smagen den fører med. Ekstrem frisk stil, vil jeg sige. Flot syre, synes jeg lige, man får den. Friske noter, citrus, lidt limeskaller der henad. Mm. Og så også alle de her florale aspekter kommer virkelig igennem. De her nyudsprungne hvide blomster og sådan. Helt sikkert. Jeg synes, smagen er bedre end duften. Jeg synes, smagen gør meget af det. Den her gør, den gør det bare bedre, plus lidt ekstra. Mm, præcis. Det er skarpere, mere klare noter. Du kan definere dem meget bedre, meget hurtigere. Der er flere af dem. Men det er sjovt, at man siger, den er bibeholdt fuldt af det der friske stil. Ja, det er meget, meget samme stil, sådan, de to kører. Det, ja, det der stil, kan man nemlig. Helt sikkert. Det er ikke den her sådan modne, fede ting, som du kan servere til smørstegt rødspætte. Det er mere den her sådan friske ting til noget aperitif, eller noget sådan sommerting, eller et eller andet. Ikke? Og det er der stil, helt klart. Ja, helt sikkert. Men jeg vil så sige... Hvor meget ekstra giver vi igennem? 30-35 kroner mere? Ja, 30 kroner mere. Ja, det vil jeg rigtig gerne give. Det er jeg enig i, ja. Det vil jeg gerne give for mere kompleksitet. Jeg tager den her langt højere. Ja. Så på den måde... Yes, lad os smide nogle anbefalinger og nogle point på. Den første er deres bronze edition. Ja, altså... 85 kroner. Ja, jo. Neutral godt køb. Det er omkring, jeg ved ikke, hvad du synes. Du er lidt mere på det godt køb, eller hvad? Jamen, jeg... ligger nok kun på en 86 point. Ja, jeg er i hvert fald ikke højere. 86 point, så det er kun neutrale. Ja. Neutrale 86 point, ja. Den anden her, der må jeg sige godt køb. Ja, jeg synes, det er 115, der får mig meget vin for pengene. Helt sikkert. Pointmæssigt. 89? Ja. Yeah. Det bliver ikke 95, så er det? Nej, jeg sidder og tænker mere 88, end tænker 89. Ja. Men, og jeg er nok mere 85 herover og så 88, skal vi sige her. Så 88. Godt køb. Deres Gold Edition. Yes. Gold. Perfekt. Det er virkelig en god repræsentant for den friske, lækre stil, kan man sige sådan, ikke? Super. Så ja, skål. Tak for at I tager med. Kom, og husk, at der er nyt afsnit klar til jer i morgen. Igen i morgen. Fantastisk.